kontoren uniform. Eskadrille 722 er flyvevåbens redningstjeneste. Kæmper lige nu for at finde den 3-årige, inden mørket sætter ind. Han er fundet! De redder liv, mens Danmark holder vejret. 13 efterskoleelever kendret ved Præstø Fjord. Vi er jo en dagerø. Jamen, jeg er klar, ja. Når de rykker ud, er det fordi alle andre har givet op. Jeg ser, der er i hvert fald en, der bevæger sig lidt. Så er han i kabinen. Og for at vide tak, fordi du har reddet mit liv, kan man leve på i overvis. Det er jo det hele værd, man er på reddet menneske. Det er ubeskriveligt. Og jeg møder tit folk, som siger, at det må være verdens fedeste arbejde, du har. Ja, det synes jeg også selv, ja. Eskadrille 722 rykker ud 24 timer i døgnet, 900 gange om året fra tre steder i landet. Og alle tre steder har piloter og reddere valgt selv at iføre sig kamera, og for første gang nogensinde give tv-seerne fuldstændig adgang til eskadrillens missioner. I dette program er fire mænd alvorligt kvæstet på et skib ude fra Christiansø, og vejret er dårligt. Brud på rygsøjlen og nakken. Der er rimelig store bølger, og det er vanskeligt at gøre redningsaktion. Redder Jan Carstensen må selv sætte livet på spil for at redde de sårede. Man handler bare. Det var ikke nogen ufarlig operation. Adrenalinen den kører. Jeg har bare til formål at hjælpe de patienter. Men spørgsmålet er, om Jan kan få patienterne på hospitalet i tide. Og de to er med at sige akut livsfar. Den ene ligger i sengen dernede, og kan slet ikke bevæge sig. Eskadrille 722 redder liv overalt i Danmark. Så skal vi hjem og vaske motorer, ikke?